Hun er hos min far. Så må hun gerne komme med min lille søster Katarina og Nikolaj og Mia og Sander og min nevø. Og Ebbe må også gerne komme med. Så nu ved I det. Alle dem må godt komme med til sommerfesten. Så skal jeg bare vide det inden den 26. maj. Bare så ved I også det, at jeg skal have det at vide inden den 26. maj, så jeg kan betale 170 kroner til enten Esther. Bare nu ved I netop også det. Husk at like alle mine film ude på YouTube.